Sandheden ikke længere kan ignoreres. What would you have done? I'm not open with anyone. Ralph Fiennes og Oscar-vinderen Kate Winslet. You don't have the power to upset me. Instrueret af den flere gange Oscar-nominerede Stephen Daldry. The Reader. Premiere lørdag den 29. maj kl. 20 på TV1000. Og lige om lidt, der vender vi altså tilbage til Jim og vennerne, og der skal Jim forsøge at lege datingbureau for Dana. Klokken 18 er der som sædvanligt 2 episoder af 2½ Men at se frem til. Men jeg tror nu alligevel aftens højdepunkt forhåbentlig er premieren på vores helt nye comedy-serie The Middle, som kommer fra klokken 21. Programmet præsenteres af Carlsberg Sport Insight. Programmet bliver sponsoreret af OnSite.dk. Det er stærkt vanedannende. And Baggy the Bag filled his tummy full of groceries and was the happiest